Jeg hedder Lars Gøtke og er direktør i World Trade Center her i Ballerup. Åbent hus er et arrangement, vi laver her i WTC for anden gang. Første gang var i foråret, og det er et arrangement, som vi laver sammen med de virksomheder, der bor her i huset. Og formålet med arrangementet, det er jo selvfølgelig både at præsentere huset, men det er i lige så høj grad, at de virksomheder, der er en del af huset her, præsenterer sig selv. Det har været meget velbesøgt, så vi er faktisk ganske godt tilfredse med antallet af deltagere. Vi har forsøgt at kæde det sammen på den måde, så for det første er der været en rød tråd igennem hele programmet omkring foredragene, forstået på den måde, at det vi har forsøgt at tænke ind i det, det er, at det overordnede tema, det har haft noget med ledelse at gøre, så det er bagtanken bag det. De første af foredragsholderne, det har været folk, der har sin daglige gang her i huset, lejere i huset, og de sidste 3 foredragsholdere, det har været eksterne. Jamen, jeg vil sige, at det har været en god dag. Som sagt, velbesøgt. Vi synes, vi har haft et godt program. Og jeg har sporet en meget stor del af tilfredshed blandt deltagerne. Så der er ingen tvivl om, at det her med at lave åbent hus i World Trade Center, det har ikke kun været 1 eller 2 gange, vi gør det. Det bliver en tilbagevendende begivenhed. Og mit gæt er, at vi laver det næste arrangement til foråret.